Trier, Thisted away på fredag. Hvordan glæder du dig til at komme op og se din gamle hjemmebane igen? Ja, det bliver selvfølgelig rigtig dejligt. Jeg har fået rigtig mange gode bekendtskaber deroppe fra, og rigtig mange fine venner, så det glæder mig rigtig, rigtig meget til. Og som sagt, du har jo spillet derop. Hvor vigtigt bliver det for dig med det kendskab, du har til Thisted i forhold til sådan en kamp? Det kan man sige altid, når man møder gamle holdkammerater, så for det første, så kender man dem jo ud og ind i og med, at jeg har trænet med dem i et godt stykke tid. Nu kan man sige, at de har fået nye træner, så jeg tænker, at de har lavet mange ting om, for da jeg var der sidst. Så jeg ved ikke, om jeg har så mange fif til, hvordan vi lige skal vinde kampen, men det er altid godt at kende sine modstandere. Og frygter du, at de kender dig for godt, når du skal spille den her kamp? Det ved jeg ikke. Det er kun en enkelt mand, men ja, de kender mig selvfølgelig, og ved, hvad jeg kan, og ved måske også, hvad jeg ikke er så god til. Men det tænker jeg ikke, det bliver noget problem. Og nu er der arrangeret en bus til Thisted på fredag. Hvor meget glæder man sig til at komme på en away med velvidende, at der også kommer en stor stak tilskuer med? Jamen, det er selvfølgelig noget, man glæder sig helt sindssygt meget til. Det er altid mega fedt at have fansene med sig, uanset hvor man er henne i landet. Og jo flere, jo bedre. Og det er kun noget, der er med til at give sindssygt meget energi til os drenge. Det er jo den. Tak for det. Selv tak. Wigman, Thisted på fredag. Hvad har I gjort jer tanker i forhold til det? En modstander, vi mødte for ikke så lang tid siden, hvor vi vandt 1-0, hvor vi spillede en rigtig god første halvleg og kæmpede bravt i anden. Et godt hjemmehold, som har gjort det godt, faktisk siden, at vi slog dem. Og har senest spillet uafgjort med 93 på hjemmebane. Så en stærk modstander, men også en modstander, som der er gode muligheder ved. For os kommer vi med det, vi skal. Kommer vi med vores udtryk, vores power, så ligger det rigtig fint. Men det handler om for os at komme ind i den her, fortsætte fra AB-kampen, komme ind i den her vinderzone, som vi har været så gode til i de sidste mange, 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 mange kampe. Gør vi det, jamen så er vi et modbydeligt hold, og så skal Thisted være klar. Det er jeg også sikker på, at de er, men gør vi vores ting, så glæder jeg mig til at spille den her kamp her. Og der er jo ikke nogen gratis kampe længere, og alle kampe bliver rigtig svære. Hvordan sikrer man, at man holder momentum i sådan en tæt topside som den her? Det har jo været sådan i hele sæsonen, og også især på det seneste, så vi er inde i det. Vi ved, at alle kampe er svære, så det handler meget om os selv. Det handler om, som alle mulige andre står og siger hver eneste weekend, træner og ledere, de siger, det er en kamp ad gangen, og det er det for os. Men det har det været i lang tid, så det er ikke noget nyt for os. Vi kommer til Thisted med den største ydmyghed. Vi ved, at vi skal arbejde stenhårdt og være klar i alle de der facetter af spillet, som der er. Og så er vi klar til at byde Thisted op til kamp. Jeg glæder mig helt vanvittigt meget til fredag. Ja, det gør drengene også. Det summer i forhold til, at vi har så stor tro på os selv, så det skal vi ud og levere igen. Og troen på jer selv, den kommer vel også af, at der er så mange mennesker, der kommer og ser jer her på hjemmebanen, og nu er der også arrangeret en bustur sammen med vores sponsor Mediator, som sikrer, at folk kan komme billigt afsted. Hvor meget vil det betyde for jer, at der kommer folk op og ser den kamp? Sindssygt meget. Vi snakker rigtig meget om, at noget af det, vi ærger os over i Esbjerg, ud over, at vi gerne vil vinde selvfølgelig for os selv og for klubben, men så ærger vi også over, at vi ikke kunne give alle supporterne, som kom og så Esbjerg-kampen, noget at glæde sig over. Det er vi mega klar på at gøre på fredag, og jeg håber, at der kommer så mange som muligt. Sidst der fejrede vi det med nogle stykker. Det var fedt. Jeg glæder mig til, at vi skal komme ned til dem efter kampen og sige tak for en god kamp med 3 point på fredag. Tusind tak for det. Tak.